jetzt eine Pizza, wenn 4000 oder 6000 ist, kommt eine Pizza. God pizza. Det var pænt nok, de der skildpadder der. Eller var der ikke 5 skildpadder, ja, tror jeg. Store skildpadder. Store skildpadder. Havskildpadder. Mm-hmm. Det er faktisk det vildeste, jeg sagde til. Ej, jeg synes det vildeste var... Hegn. Var der hegn? Ja, ja. Hvad var det vildeste for dig? Det vildeste. Det var at få slået luften ud af mig. Jeg tog hans livlin. Og det var død. Du var ikke død. Jo. Fordi vi har lært at puste ud. Tag det roligt, sæt regulatoren i munden, og så videre. Jeg skal lige finde den, hvad? Ja, ja. Der gik ikke 5 minutter. Nej. Nej. Tom, okay. Tom, ja. Jeg er god til at holde vejret. Nu skal jeg komme her. Jeg har aldrig haft noget med andet, så gør det. Okay. Vi er stakke. Jeg glemte at trykke optag. Hvor der var en kæmpe stor fave, og så lige sådan læse folk af. Pretty bummed about that. Der kommer nok en fave igen i morgen. Might as well go build a sand sculpture.